Hej igen. Tænk hvilke måneder der har været her. Der er sket så mange ting, mens jeg har boet her. Jeg har jo købt hus, flyttet ind, og har været igennem en masse med Skatteverket og skat i Danmark. Og jeg har kørt rigtig mange kilometer, da jeg stadigvæk arbejder i Frederikssund. Så det er 130 km hver dag. Så har jeg oplevet en hel masse om mig selv. Og det synes jeg, vi skal prøve at snakke lidt om. Hvad er det i virkeligheden, der sker, når man har taget en beslutning, som jeg har gjort? Om at være alene. Finde ud af tingene selv. Gøre de ting, jeg har lyst til. At være sammen med de mennesker, jeg har lyst til. Og det her med, at når man står der og har brug for hjælp, så at kunne bede om hjælp, bede om hjælp, selvom at man i virkeligheden er opdraget til at kunne klare sig selv, ikke være til besvær, ikke bede om hjælp, bare sige, jamen det er fint, nej, det klarer jeg, nej, jeg har nogen til at hjælpe mig, hvis nogen spørger. Så nogle ting, og så det her med, at man skal jo selvfølgelig stadig have overskud til at hjælpe andre. For man skal jo være sund. Jeg tror, det er meget almindeligt for min årgang, og sikkert også for rigtig mange andre. Når det lige gælder piger eller kvinder, de er opdraget til at være den søde. Den, som altid er med på at gå på kompromis. Uanset om det faktisk er det, man har lyst til, eller overhovedet ikke har lyst til. Så gør vi det. Fordi så går livet videre. Man kan trække vejret stille og roligt. Jeg behøver ikke være rolig for, hvad der kan ske i ens parforhold, hvis man pludselig står op for sig selv og tro mod sig selv. Det vil vi godt bruge rigtig meget tid på. Vi kan bare tage det lidt ad gangen. Jeg vil gerne dele mine oplevelser og mine følelser, specielt op i nogle små bidder. Men det tager vi lidt ad gangen. Lige nu er jeg på vej hjem. Jeg har været nede og muet af hesten. Jeg har været inde hos mine gode venner på gården. Okay, som har hjulpet mig rigtig meget faktisk. Taget sig til mig. Omvendt taget mig til sig. Og det har været rigtig fint faktisk. At kunne være sammen med nogen, hvor man ikke synes, at man absolut skal. Kommer der en bil. Hvor man absolut skal gøre alt muligt. Man behøver ikke at gøre noget for at være den, de gerne vil være sammen med. De har selv valgt at være sammen med mig, som den jeg er. Den skøre banan, der bare river det hele op med rode og flytter til Sverige med min hest og mine 2 hunde. Det er ikke helt normalt. Det er i hvert fald ikke så almindeligt, kan man sige. Og det er specielt ikke noget, som er almindeligt her i Sverige. Det kan vi også tale meget om. Men ja, det var lige en melding herfra. Nu var der gået en del måneder. Jeg flyttede ind i huset den 7. november. Der var de her gæster ude af huset. Der var nogen, der lejede huset. De havde 3 måneders opsigelse. Så det endte med at tage et stykke tid. Og så flyttede jeg min campingvogn deroppe. Den står uden for huset nu, så den kan man jo så leje, hvis man har lyst til at bo her. Og prøve at være sammen med mig her. Det kan man gerne. Har du en hest, så er det også helt okay. Så finder vi en plads til nede hos Okay. Ellers så bare sige til, så finder vi en dag. Måske skal vi være nogle flere, der lige prøver at vinde noget med hinanden. Det kan jo altid være en weekend eller en aften eller hvad det er. Ja, det var livet i Sjöbo lige nu.
Så vi høres bare senere. Jeg kan lige vende rundt her, så kan I se, hvor jeg er. Ja, vi høres lidt senere.